De der grene, det er nogen, du selv har. Dem i potten. Nej, kanden. Ja, dem har jeg så selv kommet sølv over. Ja. Spray dem. Ja. Man skal jo lære at sige, at det her blad, som er skrald, det er fandme også noget værd. Ja. Eller den her visne blomst. Ja. Den er smuk, selvom den er vissen. Ja. Ja, det er du ret i. Det kommer et sted fra. Ja. Den forståelse, den får man jo ikke bare. Nej. Jeg er faktisk hjem fra skov. Den tog med hjem i 2003. Så gammel er den. Men det er kun warm endnu. Nej. Nej, det kan det heller ikke. Det er et flot gren. Det var sådan en mosåen. Ja, det kan du også se der. Ja. Forskellige steder. Så lige 2003. 15 år siden. 15 år siden. Jeg plukkede den med hjem fra skov. Altså det er et stykke oasis, og så skærer du... Ja, du skal skære kant af. Den spidskant heroppe. Den skulle simpelthen have væk. For de skal være højere her, end de skal ned, længere ned. Ja, sådan laver den sådan lidt. Ja. Men hvorfor det? Fordi så kan du bare placere dem pænest. Okay. I en fadekurv. Så tager du bare oasis. Og så kan du så se det oasishus, at du får kanten skåret væk. Og hjørnet, de skal skæres væk først. Og så skærer du det der spids. Nogle af de der, de er fandme flotte. Det er de der. Jeg elsker duften af de her. Den der, de dufter også. Ja, det er dem. Nå, det er dem, du står med. Nogle de siger, de lugter kærpis. Altså, jeg tænker på lille Pierre. Altså, den måde, du anlagde have på og sådan noget. Bjermhøv. Den landlå jeg faktisk også. Ja. Hvordan startede det? I Bjermhøj. Ja. Jamen, det startede kun med en gammel elmetræ i havet, så lavede vi fuldstændig. Det kan du huske. Nej, det kan jeg. Har flyttet vi op i 99 flyttede vi derop. Den var dem på sådan set godt blandt, som vel. Så det mine mand kunne komme hjem. Skal vi begynde med dem pinjøtten? Det kan være, at de blev helt væk. Så nu. Er det også, som vi har? Jo, det er der, de har malet dammen blå. Nå, ja. Det ser godt ud. Ja, det ser da pænt ud. Hvornår startede du med at interessere dig for blomster? Jamen, det har jeg sådan set altid gjort, men der er jo været årene, der har været tid til at tænke på, at der var jo små. Der kunne man af rigtig sådan. Der fik jeg heller ikke plads til at have. Nej. Når jeg arbejder på børn og vasketøj og... Alt hvad der ligesom. Ja. Så var den blevet lavet om, så blev det lidt nemmere. Og så fik jeg også mere tid til det hjemme. Men jeg har haft en kalender fra Erik Bering, og der har jeg forskellige blomsterarrangementer, hvor du lå en måned op. Det var fantastisk flot. Den har jeg i mange år, der. Det var flot. Så. Tænk, vi kunne snakke om nogle af de ting, du har til at hænge rundt omkring. Og til at stå og sådan noget. Det kunne vi da. Også sådan noget
Det er nogle af de der ting, hvor der er en masse minder. Og også den i kælder, der står på den går. Ja. Det er aldrig kommet op. Men hvad har her ikke, det kan I jo. Det der tror det, vi får den så til. Må jeg se det? Det er herrehuen. Herrehuen? Den du har, det er damehue. Altså de her dragter, hvordan kom I frem til? Er det noget, der ligger sådan? Nogen, der Det er ved, en nationaldragt. Altså, der er en Ringkøbing-dragt og en Færnø-dragter. Og de er meget forskellige. Ja. Det er Hvad? hans bukser, så dem der. Men det er ingen original lige her. Nej. Men det er jo originalt for jer, kan man sige. Ja, I brugte det jo. det gjorde vi. Så var der langt ud i strømpe, det var her der. Så var der strømpebånd til. Og lige at se ud der. Ja. Til at skjule det. Og så? Skjult. Den her, det er en, min bedstefar og bedstemor, de fik til det bryllup. Der kom en gammel klok ind i en ny kasse dengang. Her kunne de i Lund, det var 100 år. Ja. Det er helt vildt. Ja. Den kan også gå der. Bare sagde række op. Det skal der gøres en gang i døven. Ja, det her er lidt sjovt. Ja. Det var dengang bedstefar, han spillede med i en skuespil nede i Gudenpald. Det var sådan en egenspil stavnsbunds ophævelse. Det var bedstefar. Han skulle stå så lige se lidt særlig ud. Det var dem, der har yderst til sidst. Mm. Førhen, der skulle altid være, når det var bord, festbord, skulle det altid være langt til den tid der. Det skal det faktisk være i dag. Det er bare en blomster, næsten en rose eller stor rose, en bæværelse sådan. Og sådan en. Ja, dem her, det var nogle bedstefar. Han er med hjem, der har soldat her fra Gaza. Ja. Dem her. Skal du have dem uge, eller vil du have en billede af dem? De er godt nok flotte. Var det sådan en gave til dig? Eller hvad? Ja. Eller bare som sådan en? Jamen, han havde flere med hjem. De mor fik også nogle. Jeg tror, han og Henrik har en par, og Lars, nej, jeg ved ikke. Han har flere par med hjem. Hvor længe var han i Gaza? En halv år. Ja. Havde Den der, det er min skakpræmie. Skoleskak. Skoleskak? Ja, fra 57. Den er været lidt forskellig. Og det skulle også ikke sådan. Jeg kan lave den op, hvis det. Jeg synes, den er flot. Kan vi stoppe dem ned, men de går. Den der, den har også en historie. Det var den første maleri, vi havde. Vi havde ingenting over væg ellers. Så kom det ind, han ville sælge malerier. Ja, det er nok en rigtig grundproduktion, eller hvad sådan noget. Ja. Og han skulle have 100 kroner for det, så sagde, det er vi simpelthen et år til. Det kunne han godt. Han kunne godt køre ind. Nej, vi har vist så. Nu kan han for langt, så vi vil give 100 kroner for den. Ellers vil han ikke. Så det er penge til mig. Så når jeg vidste, det var. Så opdagede han, at vi havde høns. Så sagde han, jamen altså, I kan få den for 100 kroner, så 2 høns, eller var 3 høns. Så ville han selv tage dem. Du.
Så snakkede vi om, vi skulle gå med til det. Jamen, vi har jo ikke noget ved. Jamen, så gik vi med til det. Og så var far, og vi var søge på, at han skulle selv tage den. Og tog han dem, der lå over, han vidste ikke jo ikke. Han var smart. Ja, han var nemlig smart. Der står som, der var lyshår. Har jeg fået afbladet mit hår, det var en Jensgaard, og gjorde for sig far, så du ligner sådan en billede igen. Synes du, det var flot selv? Eller? Ja, det gjorde det. Ja da. Det kunne jeg da godt forestille mig. Ja. Det der, det er så sportsplads, ja. I Farbjerg. Passede han meget på dig? Hvad hedder han? Ja. Osvald. Var han bange for... Han havde 4 piger, ja. som han skulle passe på. Var han bange for, at... Altså nu var der jo den historie med oldemor, og... Var han bange for, at der skulle ske noget med jer? Det tror jeg. Ja. Det tror jeg helt sikkert. Der var flyttet nye ind på nummer 6 på gaden, og gadens børn så de nyankomne børn. Har I sommerhus? Spurgte en. Nej. Har I 2 biler? Nej. Har I sejlbåd? Nej. Men campingvogn da? Nej. Og sådan har I så. Vi har vores mor hjem hele dagen. Han har spillet lidt støv. Den synes jeg nemlig, det er rigtig flot. Ja, det er den da godt nok. Men har du... Hvad hedder det? Jeg malte den. Ja. Det er jo helt hvidt. Hvorfor gik du til... Var det fordi, du tænkte, det var det, du gerne ville? Eller hvad? Nej, det synes jeg. Og en kursus, så tænkte jeg, kan da prøve. Mm. Den lå i 83. Hvor har lysår der? Nej, nej, der var farve igen. Men det må have været svært for min oldemor. Det var der. At være sådan enlig med... Altså på det tidspunkt var det jo... Det var jo noget, man ikke gjorde. Det var det. Og så var hun blev gravid med Henning. Mm. Som ikke var far til. Eller Wilhelm var far til. Det var en anden en. Ja. Og så blev han jo så født i november. Men der har hun så fundet bedstefar. Vor bedstefar, eller min far. Og så gjorde de dem i december, som hende for født i november. Så har hun jo en fast ståsted. Ja. Ja. Gjorde hun det, fordi hun var forelsket i ham, tror du? Det så Gitte en gang, så sagde hun, det er godt nok grovt, det er bare fordi, at hun skulle finde en anden. Ja, det ved jeg. Det ved jeg da ikke. På det tidspunkt var man jo virkelig overladt til sig selv. Jamen, det er rigtigt. Hvis man kun havde 2 børn, og der ikke var nogen, der gad at give en et ordentligt job, fordi man var kvinde, hvad skulle man så gøre? Nej, så ville man godt blive adopteret væk. Mm. Det kan der prisen med løb for at have blevet. Det kunne de godt have gjort dengang. Det kunne de da sagt. Hun sagde, at jeg måtte have været hjemme med min bedsteforældre. Husk hvad så? Ja. Hvad skulle hun have gjort? Mm. Ja, så havde du jo det kunne blevet være adopteret væk. Det var da manden blev dengang. Ja. Hvad er det der egentlig? Altså, hvad er... Det er en lånværelse, kaldes. Men... Altså, hvordan... Var det fordi, det var fedt at kunne gøre, eller var det sådan en hyggeting, eller hvad Jamen, var det? Det var da en hyggeting. Ja. Så var det jo skin- og læderkursus, og så var der jo batikkursus, og der var sådan flere forskellige ting i løbet af nogle vintre. Mm. Bare for at få noget i gang. Ja. Kom hjem fra og få noget. Har I nogle planer til foråret? Store planer, eller? Nej, de er jo så store. Nej. Der er der lidt. Vi skal på weekendophold på Fyn. Fredag og søndag. Ja. I
Bare jeg to, eller sammen? Februar. Sammen med venner? Sammen med Peters søster og svoger. Ja. Og så var meningen, vi skulle til Holland og se tulipaner. Hvis alt går vel. Peter, hvad er det til det? Jeg får den her faktisk ikke hugt, den er låst. Slås. Jeg vil gerne tage på bedstemor. Jeg sagde, at du holder med hende. Jo, det Det er jo også det. Var det meningen, at det var noget, man skulle tage med hjem, og så sidde og lave det hjemme? Det kunne man eller? godt. Du havde selv sådan de en- farver. Du købte selv de farver og de pensler. Ja. Så tog du med hjem, og så kunne du køre hjem, hvis du fik tid til det alt, så må du tage med næste gang, så fortsat. Ja. Men det var aldrig med, det blev aldrig med, det var klar over. Jeg synes, det var kedeligt. Nej, men altså, der skal lige have en idé, og den skal faktisk være god til at tegne også, Ja. for at du kan ligesom se her idé i. En lille plastikpose først. Altså, jeg tror også, jeg tænker, altså håndarbejde er jo ikke nødvendigvis alt det her småtteri, man går og laver med hænderne. Nej. Håndarbejde er også lige så meget, altså hugge en sten, eller Ja, lave en masse mad, eller det behøver jo ikke nødvendigvis at være de der småtteri-ting, Nej, som der nej, i nej. gamle dage blev betragtet som noget, kvinder skulle kunne eller gjorde. Håndarbejde er jo også bare det der med at få en vindueskarm til at se flot ud. ja. Altså at sige, om den her, den passer godt sammen med den her, og den her passer godt sammen med den her. Hvad er det for en hulsten, der hænger derinde derovre? Jeg kan huske, hvor jeg har fundet den hen. Det er i hvert fald en, jeg har tænkt, at jeg skulle beholde. Siden den hænger der. Ja. Jeg kan huske, hvor jeg har fundet den hen. Og den er så glat, så jeg ved ikke hvad. Mor, hun fortalte om, at det var, at de brugte dem som kør. Ja, Og så puttede en snor i. ja. Ja. Og en søm i græs. Så kunne de se an. Det er min bedstefar bedst mod bundet. Hvordan var de? De lever som hund og kat. Og mange gange så kontakter de mor, eller også en anden, der bor tæt ved, hvor den er bare med, der står i dag i de her hjem. Mm. For hvor der stod høj, så tog de slet hjem. Fortsæt, så kører vi forbi. Den anden går også. Og den sten der, den har vi hentet om ved William. Om en dyre. Den fuglebads... Nej, af fuglebad. Den sten, der bliver om høj over. Det var en, han har fundet nu i mark. Det var en stor sten, Ja. i en mark. Ja. Og så kom den jo hjem. Så var han jo stor omgang, og mange af sådan en stor sten. Ja, det skulle vi dog se, sagde jeg, det ville godt nok gerne have. Der vidste jeg, at jeg skulle til det stenhulen. Så det kan godt være at begynde med fra starten, og så der er jo færre mand. Så begynder så den pindsvin